Kraftige vindstød, såsom rifter og vindstød. Tung sne og is. Regn, der aldrig stopper, indtil solen endelig bryder frem. Er der noget, vi i Norden ved, så er det, at tage skal være af høj kvalitet. Som Nordens førende tagentreprenør leverer vi tage til store projekter, lager og industri. Fleksible, skræddersyede løsninger tilpasser sig lokale behov og miljø. Med over 80 års erfaring har vi en helt unik ekspertise. Vi har dækket den afrikanske ørken samt tundraen på Svalbard. Sammen med vores kunder og vores samarbejdspartnere vil vi fortsætte med at udvikle branchen. Vi skal tage ansvar. Med nye og innovative løsninger vil vi lave gode tage til fremtiden. Og med faglige kompetencer og sikre arbejdspladser skal vi altid være de bedste til at levere.